Lad os lave den lækreste tøm køleskabet pizza. Så hvis du har noget filodej til over, så kan du lave det her bikse sammen mad, som bare smager mega godt og Balkan-inspireret. Det eneste du skal gøre, det er mixe 3 æg sammen med noget salt, og så kommer man ellers 2 dl yoghurt, 2 dl mælk, fetaost efter behov, en porre, man rører det sammen, 1 dl dansk vand, en halv dl olie, og så kommer man ellers de her filodejs stykker i, som man har revet eller skåret eller whatever, og så rører man det sammen. Vi synes måske, at der var lidt for meget væske i, så man kunne måske godt have undladt mælken, men whatever. Smør en form, brug hvad end du har, og så skal man lige have sådan noget filodej til over, så man kan komme det ovenpå som pynt, eller du ved, for det aesthetics, og for det looks, og for det taste. Bag det i cirka 40 minutter, og så smager det altså bare himmelsk. Oh my god, hvor var jeg glad for det her, og prøv lige at se snittet. Jeg håber, at dette kunne inspirere dig til at lave noget nem og lækker mad med filodej. Hej hej!